Godmorgen, kære sjæl. Her er fra mig en tidlig, kan jeg ikke kalde det, men lidt tidlig morgenstund her i haven med de skønne fugle, og solen er ved at stå op. Og dukken er her på alle blade og alle græsstrå og på stolen, jeg sidder på. Og jeg sidder og trækker vejret ind og puster ud. Tager fornyelse ind og puster alt det gamle ud. Jeg kommer til at tænke på det her med, hvor svært det nogle gange kan være for os mennesker af flere årsager at gå ind i noget nyt, tage nyt ind og slippe det gamle. De her overgange, som der altid er i naturen hele tiden, af fornyelse og forgåelse, ved jeg ikke om det hedder. Døden er jo også en overgang. Og det kan være, at vi skal skifte job, eller skifte en relation ud, eller vi skal slippe et eller andet, der kan være svært for os at slippe, og have tillid til at overgå til det nye, som vi måske ikke ved hvad er. Og det er jo tit sådan, det er, at det kan være svært at slippe, fordi vi ikke ved, hvad der så er. Og det, der var, er trygt på en måde, fordi vi kender det. Men egentlig, så er vi eksperter i det her. Alt i naturen kender det, og alt i naturen er indrettet efter at kunne forny og forgå i en cyklus hele tiden. Vores krop gør det hele tiden. Så hvis vi nu læner os ind i tillid, ind i kroppen, og lader den hjælpe os, når vi har de her overgange, vi synes, der er svære. Så der er noget, vi skal slippe. Noget, vi skal give slip på. Noget, vi bevidst gerne vil give slip på, eller også noget, vi bliver nødt til at give slip på, fordi det ikke længere er. Så kan vi bruge vores vejrtrækning som guide, fordi at den gør det hele tiden. Og vi har gjort det lige siden den dag, vi starter med at trække vejret. Når vi trækker vejret ind, tager vi alt det nye ind. Når vi puster ud, så giver vi slip på alt det gamle. Så hver en celle i vores krop kender den her bevægelse af at tage nyt ind og slippe det gamle. Så læn dig ind i den, hvis du har brug for støtte til at slippe noget og gå ind i noget nyt. Så fokuser på din vejrtrækning og mærk, hvordan du bare gør det helt automatisk, hele tiden, hele døgnet rundt. Og kig på naturen, hvordan den slipper og fornyer sig. Der er noget, der forgår, og noget nyt, der kommer ud af det hele tiden. Jeg håber, du kan bruge den her intention, der kommer nu, til noget på din dag. Den skal lyde sådan her. Jeg er ekspert i at forny og slippe alt det gamle. Jeg trækker vejret ind og puster ud. Jeg er ekspert i at forny og slippe alt det gamle. Jeg trækker vejret ind og puster ud. Jeg er ekspert i at forny og slippe. Jeg tror, jeg lader den være til at slippe bare. Jeg trækker vejret ind og puster ud. Tager jeg den lige igen. Jeg er ekspert i at forny og slippe. Jeg trækker vejret ind og
puster ud. Grunden til, at jeg lavede det om med at ikke sige det gamle, fordi det behøver ikke at være noget gammelt, man slipper. Det kan også bare være noget, man slipper, som man mærker, man ikke har brug for lige nu og her. Jeg ønsker dig en rigtig dejlig dag, hvor end du er. Hej fra mig.